Trine ser bare. Jo, jeg kan ikke være ude i den her. Okay, det gider jeg. Du ikke kan vinde bold. Jeg er væk. Jeg venter på bolden. Det danske sav. Jeg tror, der er nok Stine nu. Der er masser. Nu er det pæne, der er Basse! Ej, det er mobil. Sig det om, det er mobil.